Pessoal, olha, vai. Hej med alle sammen. Velkommen til en simpel, afslappende, zombie-dræbende video, hvor jeg vil spille Black Ops 4, altså Call of Duty Black Ops 4 Zombies. Det her bliver bare en no-brainer video. Og dagens spørgsmål er, falder ligesom i tråd med det, hvad kan I bedst lide, zombier eller vampyrer? Skriv jeres kommentar, eller skriv jeres svar ned i en kommentar. Mit navn er forresten Thomas, jeg laver en julekalender, og jeg synes, ja, seriøst, jeg hygger mig bare med det her. Hvis I har set flere afsnit i julekalenderen, må I meget gerne like de her videoer. Det hjælper mig rigtig meget med at få de her videoer. Husk det altid. Hvis I nyder nogle videoer, så like dem. Ellers vil jeg ikke tvinge jer til det. Selvfølgelig vil jeg ikke det. Mest fordi jeg hader egentlig, når folk spørger om det her i starten af en video. Det er kun til jer, der har set noget af den anden julekalender, okay? Noget af det resten. Jeg vil på ingen måde bede andre om det. Det vil være weird. Nå, i hvert fald, vi spiller zombies. Det her er bare... De er ikke dumt som sådan. Historien er faktisk lidt kompliceret, men det er sjovt. Og jeg spiller bare med bots, for det kan man nu. Det kunne man ikke før. Jeg har, altså, hold da op. Altså, det zombies, jeg har spillet på alle måder mest, det er fra det originale. Det vil sige, var det World War... Ja, det var Call of Duty World at War. Var det ikke det? Det var Call of Duty sådan. Hvad har det været? Det har været Call of Duty i princippet 4, vel, ikke? Eller sådan noget 3, 4. Åh, jeg kan ikke huske det. 1'eren og 2'eren, de var sådan uniforme. Så var der sådan noget... Åh, der er en hel masse... Der var 3'eren udkom kun til konsoller, eller sådan noget, i starten. Ej, det var noget weird noget. Men World at War, som var et af mine favoritter, når man gennemførte... Jeg tror i starten, jeg så sådan noget, når man havde gennemført det, så låste man op for zombies. Det var sådan under de lille mål, og det var kun i en bunker, og det var bare nazi-zombier. Især lige introen, det er ret fedt lavet det her. Eller introen til det her bane, der er tre... Der er faktisk 4 baner, men den ene kræver også noget pass, så det tæller jeg ikke med, fordi så er det ikke bare en del af spillet, og det... Ja, ja. Der er Titanic, så er der den her, og så er der Alcatraz. Den her, det er sådan en kolossal. Det er mega fedt. Og jeg synes, den her intro er campy, og jeg vil gerne se en film med det, hvis det var. Altså, jeg synes noget her, det er bare sjovt. Det er bare sjovt at spille. Det sjove er, at jeg har kun spillet det her. Jeg har ikke spillet det særlig meget. Jeg har faktisk spillet meget, meget lidt. Fordi jeg har fået... Lige nu spiller jeg næsten kun Assassin's Creed Odyssey. Og så er de andre spil, jeg optager til den her julekalender. For den sags skyld. Men Assassin's Creed Odyssey, ikke fordi jeg skal tale om et andet spil, men... Hold nu op, hvor er det spil så meget bedre, end hvad jeg forventer. Jeg har allerede lagt en video ud af det, i den her julekalender. Meget simpel mission, men det spil... Jeg havde ikke troet, jeg ville kunne lide det, og så hørte jeg folk sige, det var godt, og så var sådan, okay, jeg prøver at købe det vel. Og det har bare været mega sejt. Så det spiller jeg mest, og så... Og det er det andet, jeg vil tale om. Nu bliver det lige sådan, mens jeg sidder bare sådan... Glædelig jul alle sammen, her er der blod og indvold. Så lige starte den her, det her ur her. Ja, det er finere. Jeg elsker forresten, at vi ikke bare starter spillet her. Fordi det ville man normalt gøre. Men jeg skal lige se det her først, at de bare slagter dem her, mand. For vildt det her. Ja, men grunden til, fordi jeg var sådan, zombier, jeg kan bedst lide zombier, hvad fanden? Det var i hvert fald min første tanke. Men så kom jeg jo så lige i tanke om, at jeg har set Castlevania-serien. Prøv lige at se det her. Der er blod i det her spil, det skal lige passe på med. Nej, men det er bare sådan, det er jo jeg tror også, det her det er ikke sådan ubehageligt. Jeg synes faktisk, der er nogle andre videoer, der kan være mere ubehagelige. Jeg sad og spillede Hitman, hvor jeg kom til at skyde nogle uskyldige. Det synes jeg er meget mere ubehageligt end det her. Kom til. Det var lidt med vilje, men det var fordi ting gik galt, okay? Nej, jeg sad og så Castlevania. Castlevania på Netflix. På ingen måde en reklame for Netflix. Reklame for Castlevania. Ikke en reklame for noget. Men hold nu op, den serie er fed. Sådan der, så kører vi. Whee! Ja, så er vi ligesom i gang. Vi har et område. Jeg tror nok, man kan aktivere nogle bossfigurer. Er det bare heroppe egentlig? Åh, det er det vel. Jeg har aldrig kigget på det herfra. Haps. Botsene er... Jeg har spillet med dem her en gang før, og så har jeg spillet med andre online. Sådan meget kort. Jeg foretrækker normalt ikke at spille med folk online, fordi det bliver hurtigt noget ged. For at være helt ærlig. Okay, vi prøver lige at klare os uden noget andet her. Fordi vi skal egentlig låse op, og så skal vi låse op for nogle bosser. Medium bosser, det er ikke sådan en store. Men det er sjovt det her. Altså det her, det er sådan et... Sådan har zombies altid været. Zombies har været lige til sjovt. Og så også bare mega, mega, mega stressende, specielt de gange, jeg prøver at spille alene. We are just entertainment to them. Arena? Eller? Nej, to. Ah. Okay.
Kom så. Giv os nogle flere. Der var en der. Jeg skal lige få lidt flere point her, før vi begynder at låse op for ting. Jeg har det bare som om... Oh shit. At mine buddies der, det der, de tager alle kills lige nu. Jeg ved egentlig ikke, jeg spiller på normal her. Men jeg ved egentlig ikke, hvordan man indstiller bots. Eller om man kan. Altså sådan, når man bare kan sige sådan, jeg vil have en crazy lead boss. Hvor er det, jeg plejer at gå ind? Jeg vil gerne ind et sted, hvor vi bare kan komme ovenpå med det samme. Jeg vidste ikke der. Nå, jeg tror, jeg plejer at låse op for den her. Lad os bare låse op for den her. Dude. Nej, det kan vi ikke. Kan det ikke? Vi er nødt til at tage en af de andre først. Lad os lige tage en til zombie her. Blap, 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 blap. Oh, shit. Lyden her. Jeg skal også have nogle bedre våben, men jeg har ikke rigtig... Lige nu, der klarer... Okay, skal vi være helt der? Han åbnede døren. What? Okay, så bots åbner også døre og bruger deres point på sådan noget. Interessant. Lad os komme ovenpå her. Fordi der ved jeg i hvert fald, at vi kan låse op for nogle ting. Og der er den her. Hallo, venner. Er der ikke en gong her? Lad os prøve det her. Efter summon champion. Sådan der. Okay, here we go. Og vi er godt samlet. Nu kommer der en lidt større fyr, men jeg har en følelse af, at de her bare nakker ham på 2 sekunder. Der var en tier. Der kom en til. De er voldsomt effektive, de her. Hold nu op, mand. Og så er der en til herovre? Er der ikke? Jo, der er. Prøv at se, så går vi sådan her. Gong. Og de plukker allerede på ham, mand. Jeg har en følelse af, at han er færdig om 2 sekunder, mand. Okay, bots er OP, mand. Pung. Jamen, så er jeg sige dybt nedenunder. Vi kan ikke åbne den anden herovre, vel? Allerede. Jeg prøver lige, bare for sjov. Det tror jeg ikke, vi kan. Jeg tror, vi skal nedenom. Skal vi ikke? Jeg tror, vi skal under. Ja, den kan jeg ikke access. Det kan den her. Nej, det kan... Ups, shit. Ja, okay. Vi skal over på den anden side, men det er også fint nok. Slask! Åh, slask! Prøv lige at se det her, mand. Prøv lige at se det her. Giv mig et kram! Kram mig. Nå, sorry. Nå, lad os prøve at løbe under her. Lad os også. Hola! ¿Cómo estás? Det var plat. Det var plat. Det var meget sådan... Ikke sjov. Hov. Kan de finde ud af at revive hinanden også? Det kan de satme også, mand. Jeg har en idé om, han stod i... Han stod i ilden. Kom nu. Kom nu, venner. Følg efter mig her. Jeg har mange point lige nu. Hvad sagde den her? Okay. Så vi skal under stedet her. Det er sjovt der. Det er sjovt på den dumme måde. Og nu tror jeg måske, at jeg har nok point til bare at tonse igennem her. Fordi vi skal egentlig bare op på den anden side. Kom her. Det er fra den forkerte side. Så er det den anden side. Eller havde jeg bare ikke nok point? Nej, jeg har nok ikke haft nok point. Jeg skal vel bare stå og vente, og så skal jeg se, om nogle af de andre åbner. Er det ikke det? 1500. Ja, vi venter bare lige. Eller venter. Jeg kan måske bare lige skyde nogle zombier. Det vil også give mening. Kom så, venner. Der er en af dem, der har råd i hvert fald. Kom nu. Jeg lader ligesom om, jeg meget gerne vil igennem her. Stakkels mig. Kom nu. Jeg kan ikke kalde på dem, vel? Det er virkelig spøjst der. Hvorfor er det dagens spørgsmål, man? Zombier. Ja, i hvert fald. Wolf, eller... Ikke Wolfenstein. I wish. Nu kører vi bare igennem. Castlevania-serien er voldsomt fed. Den er virkelig, virkelig, virkelig cool. Den kan jeg simpelthen ikke anbefale nok. Sådan her. Okay, den her skal vi altså nu. Vi skal op på den anden side, og så skal vi ind i tronesalen i midten, så vidt jeg husker. Skal vi ikke? Jeg har sådan lidt en mission. Det er noget med, at man kan sætte hovederne på en stolpe, og så er det... Okay, hende her, hun er mega effektiv. Så nu skal vi bare lige have hende til at blive ved med at være effektiv, og så skal hun bare lige effektivt åbne den der dør. Det var sjovt, hun løb op. Haps. Det var sjovt, hun løb op ligesom for at... jeg har ingen point lige nu.
Okay, så nu skal jeg lige sætte nogle kills her. Det ellers går det ikke. Og oh, reload, kom nu. Jeg kan godt lige få et par headshots her. Oh shit, ej, nu står hun der igen. God damn it, mand. De rammer altså godt. Oh, de... Okay, jeg føler totalt, jeg snyder med de her bots. Det er ikke meningen. Okay, jeg mangler 50 eller sådan noget, ikke? Er der flere? Nu er der ikke flere der. Kom nu, kom nu, kom nu, mester. Har hun åbnet? Det har hun ikke, vel? Hun har brugt nogle point. Hvis jeg gør sådan her mange gange, er der så ikke en, for eksempel ham der fyren? Kom så. Han har pointene. Han har pointene. Kom nu. Kom nu. Oh, nu er der zombier. Kan jeg se på det. Sådan der. Nu har jeg pointene, ikke? Oh, sådan der. Godt nok. Held dig. Og så løber vi igen her. Wee. Hvad sagde han? Okay, nu skal jeg bare lige op og ud. Det er det sidste sted her, tror jeg, ikke? Og så... Og herop. Åh, oh, vi er her nu. Nu skal jeg bare vente til de andre kommer op. Fordi ellers så har jeg et problem. Åh, oh, halløj, du var ikke en af de andre. Åh, oh, hvad sker der? Hvad så, eller hvad? Kram mig. Sådan der. Okay, nu er de andre her cirka. Lad os finde den der gong, den er derovre. Så lad os banke på den. Sammen. Up, up. Det er bare sjovt der. Okay, så nu kommer der en champion, og de er allerede begyndt at skyde på ham. Han er her. Jeg overrasker, at vi ikke har dræbt ham endnu. I forhold til de andre gange. Oh, shit. Og han er død. Og, oh, det var min fejl. Og så skal vi have... Så jeg prøvede det her få gange. Der er en, der har åbnet for broen. Og jeg var lige sådan, det bliver svært nu. Okay, og så, den, og så til sidst, så kan vi låse op for det. Så har jeg ligesom gjort, hvad jeg ville i den her video, vil jeg sige. Fordi så kan vi vist sætte dem på et spyd. Der er to af dem. Og han er død med det samme. Og har en idé, om han dør lige om lidt. Åh, oh, shit, man. For en gang skyld hjælp jeg lidt der. Har jeg ikke sat til at være granater? Det tror jeg har. Oh shit. Oh shit. Okay, okay, det er det. Okay, nu kører vi. Nu skal jeg bruge E. Okay. Okay, så ramper vi op her. Hold nu op. Okay, vi kan vende tilbage. Jesus. Okay, kom så venner. Jeg har lidt brug for deres hjælp nu, fordi jeg skal tilbage her. Oh shit, mand. Okay, okay, nu bliver det lidt interessant. Åh, jeg har ikke flere skud til den her. Lad os tage den her over. Den ser hyggelig ud. Den er hyggelig. Kom her, venner. Jeg har lidt brug for jer her nu. Okay, hvis jeg rykker til et nyt område, så har jeg det som om, at så plejer de ligesom at følge efter mig. I hvert fald. Castlevania. Jesus, det kan jeg blive fed med at sige. Jeg er så dårlig til at holde den tråd, mand. Det ved I godt. Specielt, når det er noget, jeg sådan er. Hvad skete der? Er det 10'er? Ja, også sådan lidt. Kommer der 10'er ud nu? Mine buddies er langt væk lige nu. Okay, max ammo, men jeg skal... Øj, de skal bare følge efter mig nu. Det er fordi, jeg skal over i tronesalen, og jeg kan ikke huske, hvor den er. Den anden... Jeg tror faktisk, jeg har adgang til den. Jeg kan godt se, at jeg ikke spillet det lang tid, siden jeg er level 5. Okay, men jeg er ret sikker på, at jeg lige så en dør ind før til den. Så jeg skal bare lige gå vide om, hvordan de følger efter mig. Om de der er den. Hold sand. Okay, okay, nu er vi her. Nu skal okay, de er meget fast besluttet på ikke at være der. Oh shit. Oh shit. Okay, det var potentielt ikke det bedste, jeg kan komme derop. Okay, nu kommer... Okay, nu kommer zombierne i hvert fald. Jeg har skud med den her, heldigvis. Seriøst, venner. Jeg har totalt brug for jeres hjælp nu. Det er det ligesom solo... igen. Okay. Kom så, venner. Jeg har brug for jeres hjælp. Ej, kan jeg bede dem om hjælp? Det kan jeg ikke, vel? Kan jeg ikke det? Åh, oh, de kommer nu. De er på vej. Åh, den her kan jeg bruge. Instakill. Okay. Se, nu er vi her. Så kan vi lige smide de der... Jeg tror nok...
Har vi ikke? Åh, oh, shit, mand. Sådan der. Så sætter vi deres hoveder på spid. Shit. Okay, okay. Ja, jeg har sat hovederne på nu. Og det gjorde de andre måske også. Sådan der. Så åbner den her. Og så tror jeg, vi får et våben, gør vi ikke? Gør vi ikke? 5.000. Pack for punch. Nå, det har jeg også ikke. Men det er lige meget. Man kan få et fedt våben, og nu kan I se det. Så får man bare nogle rimelig OP-våben. Jeg ved, om en af de andre kan gøre det. Jeg har egentlig nået det, jeg vil i det her video, helt ærligt. Det er et fedt spil. Lad os prøve at løbe op til, til jorden igen. Fordi det er stadig det fedeste sted, synes jeg. Det er bare den der... det der kolosseum. Men det er sjovt. Jeg må nok tilstå... Det første, jeg hørte, man kunne spille med bots i det her. Bare fordi, jeg kan godt lide sådan at sidde og spille det her, og så... prøv lige at se det her, og så spille med bots. Altså det her, men det er chill, synes jeg, at bare løbe rundt og dræbe zombier. Plus, jeg vil gerne se den Titanic-bane, det er også lidt det med det her. Altså, den her, synes jeg, er sejest. Det er mere det. Bedst til en video, i hvert fald. Bedst til, at jeg dør af én zombie til sidst. Oh, shit, mand. Jeg tror, vi lå under af her. Jeg tror ikke, jeg kan lade mig dø, kan jeg? Kan jeg? Jeg har som om, jeg tror, de andre vil redde mig. Men prøver vi lige. Bare bleed out. Kom nu. Jeg har det fint nok med det. Jeg har det fint nok med at bleed out. Jeg er ret sikker på, at de redder mig. Det vil i hvert fald virkelig, virkelig ikke overraske mig. Lad os prøve at se. Okay, vi prøver lige. De redder mig. Ja, selvfølgelig gør det. Ved I hvad, vi stopper mig her. Og så håber jeg, I hygger jer. Jeg håber, I sidder og dræber zombier og hygger jer. Fordi det er bare hyggeligt. Det er bare hyggeligt. Og nu vil jeg gå tilbage og spille Assassin's Creed. Efter det her video. Efter jeg har klippet den. Åndssvagt at sidde og snakke om andre spil. Men altså, jeg tror bare lige nu, der er sådan meget overrasket. Wow, okay, nu sker der ting, altså jeg. Lige nu er jeg bare overrasket over, at jeg så godt kan lide det spil. Og det er jeg nødt til at kommunikere videre til jer. Det ville være det værste let play spil, fordi det tager en evighed, og der sker ikke så meget. Men det er bare hyggeligt. Så tak fordi I gad at kigge med. Jeg håber, I har en fantastisk december. Eller hvis I ser det her på en anden tidspunkt, fordi det er meget åben for, at I gør. Selvfølgelig er det. Vi ses alle sammen og have det godt. Og nu vil jeg bare... nu vil jeg bare lægge mig til at dø i det her spil. Vi ses alle sammen. Ej. Appreciate it.